Dygtige. Det var fint, Max. Det var fint. Dygtig. Det var flot, Max. Det var flot. Avancer. Kom. Ja. Kom så med en der. Kom så med en der. Ja. Ja, kom så med en der. Avance. Ja. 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 Dygtig. Ja. Ja, det er godt. Kan du mene? Ja. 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 Kan du? Du er foran mig, så. Sæt! Dygtig, Max. Dygtig. De var fin. De var fint dygtige.